myte lever i verden. Det er myten om, at vi skal blive ved med at vokse os større. At økonomisk rigdom er kilden til lykke, velfærd og det gode liv. At den økonomiske udvikling giver mere fritid. Vi bruger i dag 41 minutter mere på vores primære behov, end vi gjorde i 1964. Vi bruger 12 minutter mere på husholdningsarbejde. Vi bruger 17 minutter mere på lønarbejde. Vi har således en time og 12 minutter mindre fritid i dag end i 1964. Mere tid med vennerne. Vi bruger i dag mindre af vores fritid på frivilligt arbejde og på at være sammen med vores venner. Mere konkurrence og større udvalg. Mere frihed. Vi tjener penge for at stille vores behov. Alligevel fortsætter vi med at udvide vores velstand. Finanskapitalen er vokset eksponentielt i forhold til realøkonomi. Med at jage lykken gennem forbrug. I Danmark har vi fordoblet vores forbrug på bare 50 år. Det samlede danske privatforbrug steg fra ca. 400 milliarder i 1966 til over 700 milliarder i 2006. Vores bilpark er tidoblet på 60 år. I 1950 ejede danskerne 50 personbiler per 1000 indbyggere. I 2010 var tallet steget med 1000% til 500 biler per 1000 indbyggere. Vores boligareal er steget 3 gange på 50 år. Danskernes boligarealforbrug er steget markant fra 25 kvadratmeter per indbygger i 1960 til 60 kvadratmeter per indbygger i 2010. Vi fisker næsten havene tomme for fisk. Antallet af landede fisk i Danmark steg fra 0,5 million ton i 1965 til 2 millioner ton i 1990'erne. Nu er vi på grund af overfiskeriet tilbage på samme niveau som i 1965. Vi forbruger mere end det dobbelte af vores økologiske råderum. Ifølge FN's opgørelse er den enkelte danskers økologiske fodaftryk mere end dobbelt så stort som det råderum, vi kunne tillade os, hvis jordens ressourcer skulle fordele ligeligt imellem verdens befolkning. Vi har udvidet vores byer og landbrug og fældet vores skove, sådan at hver 5. dyreart herhjemme er truet. Den biologiske mangfoldighed i Danmark er under pres. Hver 5. dyreart er nu på rødlisten over særligt udsatte arter. I jagten på rigdom tror med at tage livet af alt, vi har kært. Natur, kultur, kærlighed mellem mennesker, retfærdighed, demokrati og vores klima. Hvad er balancen mellem hensynet til klodens fremtid og økonomisk rigdom? Der er behov for et opgør med myten om vækst. Der er brug for mod. Modige mennesker, som gør modstand. Vi vil have vækst i alle de ting, som ikke kan købes for penge. Vækst i natur og biologisk diversitet. Vi vil have vækst i frihed. Vækst i kærlighed mellem mennesker. Vækst i mangfoldighed, retfærdighed og livskvalitet. En vækst for fremtidens generationer. En modsat vækst. En modig vækst. Modvækst. Omstilling til fremtiden.